Hej så. I dag der har jeg fået besøg af Jette. Jette hun har været med på min livsuddannelse, og hun har været så sød at fortælle lidt omkring, hvad er den her livsuddannelse egentlig for noget, og hvad har hun oplevet og taget med sig? Ja, hvorfor tilmeldte jeg mig livsuddannelsen? Det gjorde jeg af flere forskellige årsager. Den, der fyldte mest, det var, at jeg var blevet ret træt af mig selv som person, og synes, at jeg var endt med at blive en noget usympatisk person i mine egne øjne, som var vred på alt muligt mærkeligt, også ting, som ikke vedrørte mig selv. Og så endte det med, at jeg havde sådan en konstant tankestrøm 24-7, altså det kørte hele dagen, hele natten. Der var nogle røde lamper, der blinkede ret meget. Og så tænkte jeg, der var der nogle ting, jeg sådan skulle begynde at arbejde med. Jeg levede et liv i sådan lidt ekstremt liv, hvor jeg arbejdede rigtig meget, faktisk hele tiden, og jeg trænede rigtig meget, og jeg trænede rigtig hårdt. Og sådan, når jeg ser tilbage på mig selv i dag, så tænker jeg, ser mig et billede af mig selv, hvor jeg var bare omgivet af en betonmur hele vejen rundt, hvor jeg ikke rigtig sådan mærkede noget og tænkte over noget. Og hvis jeg havde modgang i livet, så rejste jeg mig bare op som en robot og mosede videre, som om intet var hent, fordi så havde jeg bare en ny plan, og så gjorde jeg bare noget andet. Og samtidig så synes jeg også, det er enormt spændende at arbejde med sig selv. Og så kunne jeg faktisk også rigtig godt lide Marlene. Så ringede jeg til Marlene, og det blev ligesom starten på min personlige udvikling. Da jeg havde meldt mig, hvor jeg så tænkte sådan, okay, så skulle man jo være tæt på andre mennesker. Ej, er det så sådan noget med, at man skal sidde og krænge sig selv ud og sidde og græde i flok og holde hinanden i hånden og sådan noget? Så det var måske det eneste, jeg havde tænkt, at så skød jeg det bare hen, fordi jeg ville det så gerne. Og så viste det sig også, at jeg havde slet ikke hold i noget som helst. Sådan blev det slet ikke, sådan var det slet ikke. Det, jeg synes, der var så godt ved uddannelsen, det er, at hele uddannelsen og materialet er virkelig, virkelig fyldigt. Altså uanset hvilken type person man er, så bliver man mødt. Der er jeg for det første har fået ro i min hjerne. Altså jeg har fået stoppet tankemylder, og jeg ved fuldstændig, hvordan jeg skal stoppe det. Men jeg kan også se i alt, hvad jeg laver i min hverdag, der har jeg en helt anden ro, fordi jeg ved, hvad jeg skal gøre, hvis jeg føler mig presset, eller sådan de røde lamper begynder at blinke, eller jeg måske falder tilbage i nogle gamle vaner, så ved jeg, hvordan jeg skal stoppe det lige med det samme. Jeg er også blevet sådan en meget gladere person helt ind til kernen, hvor jeg føler mig ikke tømt for energi. Jeg føler i det hele taget bare, at det er positivt at være sammen med andre mennesker, og det kører bare på et helt andet plan, end det har gjort tidligere. Jeg kan ikke lige se, hvilken bølge det er, men det er bare helt anderledes, end det var før. Jeg tænker, at hvis man går og overvejer at melde sig til livsuddannelsen, uden at det skal lyde alt for rørstrømsk, så vil jeg sige, at personligt så glæder jeg mig på næste holds vegne, fordi at vi var igennem et utroligt spændende forløb. Jeg er sådan lidt misundelig og kunne faktisk godt tænke mig at være med igen, fordi der er jo selvfølgelig nogle ting, som jeg ikke har været med til, som nu er med på det næste hold. Men jeg vil også sige, at den personlige oplevelse, den er så stor, og den er så stærk. Også møde med de andre på det hold, jeg var på. Både personligt, men også i Facebook-gruppen, hvor vi kunne skrive til hinanden. Det var bare stort. Altså, det rykkede bare ved nogle grænser. Og Marlene, hun er jo meget nærværende i sin måde at være på, så man tænkte egentlig slet ikke over til sidst, at man sad og talte til en telefon, og det gælder faktisk også med alle de videoer, der indgår i modulerne, hvor hun taler til os. Og det er også som om, at man tænker slet ikke over det i en video. Så har det jo gjort så meget ved mig og mit liv, at jeg er jo kommet i gang med nogle vildt spændende ting, og glæder mig rigtig meget til de ting, jeg skal arbejde videre med. Og dem har jeg måske aldrig nogensinde kommet i gang med, fordi de døre ikke var blevet åbnet. Det er noget helt nyt, som jeg overhovedet ikke havde forestillet mig, at jeg skulle beskæftige mig med, og jeg synes, det er vildt interessant, og jeg glæder mig ufattelig meget til det. Så det tænker jeg, det er virkelig taknemmelig over, at jeg har gjort mig selv den tjeneste at bruge tid og energi på at gå igennem livsuddannelsesforløbet, fordi ellers er jeg 100% sikker på, så var jeg ikke her, hvor jeg er i dag.
så var jeg heller ikke kommet i gang med det, jeg er i gang med nu. Og der har jeg også mødt en masse spændende mennesker, så hvor heldig kan man lige være. Jeg vil sige tusind tak til Jette. Vi har lige nået at sidde og tale om her, at det her med at være på video første gang, eller måske ikke, det er jo ikke det, Jette gør til hverdag, det er jo også en udfordring. Men som vi også er blevet enige om, både Jette og jeg, der er ikke noget, der skal være perfekt, og det skal vi heller ikke. Så tusind tak, Jette, fordi du gad at sige et par ord om din oplevelse, og det her med, hvad er den her livsuddannelse for noget, og hvad er det, man kan få med sig undervejs? Hej hej.